Jeg har blandt andet et mandekursus. Nej, det tror jeg sgu ikke. Nej, det er ikke sikkert. Det er et mandekursus for mænd. Som hedder, er du en løde? Eller er du bare en brøler? Det er et 5-dages kursus, så vi har nogle dage til at finde svar. Spørgsmål. Der er blandt andet en af dagene, hvor vi står meget tidligt op sammen. Om morgenen går vi så en march med militærstøvler og rygsæk og så 17 km ud gennem blandt andet Låsby. Og ud til en gammel grusgrav uden for Låsby, en nedlagt grusgrav. Så der er kun grus tilbage derude. Så vi er bare helt alene også og grus. Når vi så er ankommet ud til grusgraven alle mand, så starter vi så med at tage tøj på. Det er mange, der er glade for. Det er et decemberkursus.